Hvorfor er du her på folkemødet? Fordi det er det bedste sted at på kort tid at møde både frivillige organisationer og handicaporganisationer og politikere, som interesserer sig for det samme som jeg gør, nemlig socialøkonomisk virksomhed. Jeg har i Dansk Erhverv fået en kontrakt til at arbejde med offentlig privat innovationssamarbejde, som kan hjælpe os i forbindelse med vi har i Ringkøb med at få et projekt i gang med en butik derude. Så det handler meget om at gå ind og snakke med folk og høre, hvad er det du laver, hvad er det jeg laver, hvor kan vi finde hinanden. Der er nogen, der siger, at det vigtigste ved konferencer og møder, det er ikke så meget taleren, det er pauserne. Ja. Er det rigtigt? Jamen, det er ikke så sammenligning af sådan set god, så kan du sige, at folkemødet er hele en lang pause fra debatterne. Selvfølgelig kan man falde ind til en debat en gang, men man kan også gå rundt og se det som pause. Muligheden for at snakke på krydset, kan man sige. Så folkemødet er en pause. Der er nogen